meget sørgelig historie om en mand ved navn Skipper Bent, som blev skibsforlis ude ved Mønslet. Skibet sang ude for Mønslet. Der kom en kæmpe meteor og slog hans skib til pindebrænde, og bølgerne de spredtede, og han var ved at drukne. Men han så et lys komme oppefra, og han vidste, han var reddet. Vores Skipper Bent, han blev næppe glemt. Han var en tapper sømand. Vores Skipper Bent, han blev næppe glemt, for han var en tapper sømand. Og på bredden stod en jomfru og reddede ham i land. Hun var fra Nederland, og den stakkels mand, hun var jo ondskaben selv. Ja, det gik roligt galt. Hun var kannibal og puttede ham i gryden, og slikkede sig om munden og grinte, ha ha ha. Vores Skipper Bent, han blev næppe glemt. Han var en tapper sømand. Vores Skipper Bent, han blev næppe glemt, for han var en tapper sømand. Nu var han blevet kogt, og det var ikke godt. Så stegte ham på panden. Han begyndte at skrige som en lille pige, og sagde af for fanden. Så tog hun hans pik og grød den en gang, for rev den af med pølsetang. Hun knaskede en stang, men kun en enkelt gang, for hun fik creme i munden. Vores Skipper Bent, han blev næppe glemt. Han var en tapper sømand. Vores Skipper Bent, han blev næppe glemt. Han var en tapper sømand. Vores Skipper Bent, han blev næppe glemt. Han var en tapper sømand. Vores Skipper Bent, han blev næppe glemt. Han var en tapper sømand.